Hej alle sammen, det er Worm her. Og jeg vil bare dele en lille frustration, som jeg havde tænkt mig at regne lidt på, og tænkte, det kunne være, at I ville synes, det ville være sjovt at være med på. Og hvorfor står jeg og kigger på min cykel? Men det er fordi, jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der oplever det her, men en gang imellem kan det føles som om, at hver eneste gang, man prøver at låse sin cykel, så er der en ære i vejen. Og når man kigger på sit cykelhjul, så tænker man uvilkårligt, hvis man er mig, de ære, de fylder der ikke ret meget. Det kan da umuligt. Hvorfor føles det som om, det er halvdelen af gangene? De fylder jo ikke halvdelen af hjulet. Eller hvad? Altså, det vi så skal være opmærksom på her, det er jo først og fremmest, at låsepælen, ja, gudskelov siger jeg næsten, er væsentligt tykkere end æren. Så faktisk så bliver alle ærerne med hensyn til at være i vejen for at kunne låse cyklen, de bliver lige så brede som pælen. Og lidt til, faktisk, fordi de har en bredde selv. Men det kan vi nok godt slippe godt fra at negligere, tror jeg. Så, hvis vi skal finde ud af, hvor stor er sandsynligheden for, at man tilfældigt rammer en ære, når man prøver at låse sin cykel, jamen, så skal vi nok lige have fat i en skydelærer. Så ikke en underviser i våbenbrug, men sådan en fætter her. Fordi, vi skal først lige have fundet ud af, at den starter på 0. Yes. Vi har fundet ud af, hvor tyk er låsepælen her. Ja, og undskyld, hvis jeg ikke har filmet det hele. Det er lidt svært, når man er håndholdt. – 9 mm. Det virker sådan set nok meget rigtigt. Vi kan lige prøve at låse den helt, så det er, at I kan se, at jeg har gjort det sådan nogenlunde vinkelret. 8,5 kan vi komme ned på. Det er også noget med, at der er en vinkel, som man skal passe på ikke at komme i karambolage med. Men nu skal vi jo altså ikke, dreje en ny låsepæl. 8,5 er den. Og 2,4 er en ære. 2,3. Så det vil sige, at hvis vi nu leger, nu siger vi bare sådan lige rundetal, ikke? 8,5 mm pæl plus 2,3 mm ære. Det giver sådan noget som 10,8. Lad os bare sige, den er også lidt afrundet låsepælen, den kan godt trykke sig lidt forbi, og det er æren og så videre. Lad os sige 10 mm spærring per ære. Så er vi igen til med rundetal. Jeg har snydt lidt i forvejen og talt antallet af ære på mit baghjul. Det tænkte jeg, at det gad I ikke se på, så det ganger vi med 36 ære. Ære. Det er jeg faktisk i tvivl om, man bøjer. Hvilket jo så giver 360 mm spærring per omgang. Men så skal vi jo så også vide, hvor stor er en omgang. Og så er der jo nogen, der vil sige, Martin, ved du ikke, hvor mange tommer din cykel er? Nej, det ved jeg ikke, fordi tommer er ikke et civiliseret mål. Og desuden så er min cykel købt, efter den er høj nok til, at jeg er på den, og ikke efter, at den skal have et bestemt stangmål. Så nu laver vi lige, og her, der er det jo også væsentligt, at vi regner fra indersiden af fælgen, fordi det er herinde, at vi låser. Faktisk burde vi tage den fra låsen, og så burde vi tage den ind til centrum, vinkelret på. Men hvis vi nu snyder, og så siger, at vi tager den fra kanten og til navbolden, og så kalder det 300 mm, så er det en radius. Så er hjul 300 mm, og så er det noget med, at omkredsen af en cirkel, det er noget med 2 pi'er, 2 pi r, som er lig med sådan noget som 6,28 gange 300. Det er 628 gange 3.
det er noget med 1800, og det der, det er noget med lidt mindre end 100, så det er sådan noget som 1890 minus 6. Det er 1884. Så der er næsten 2 meter rundt, hvoraf de 360 mm de er utilgængelige. Det vil sige, at 360 mm divideret med 1884 mm gange 100%. 36 over 1800, det burde være nemt. Burde det ikke? Jo, det gjorde det. Men fordi det er sådan noget som 9, 18, 36. Det er noget i størrelsesordenen, og nu ved jeg ikke, om jeg skal skifte væk fra den her app for at regne på en anden, ikke? Men det må give et eller andet i størrelsesordenen. Cirka en fjerdedel. Hvis jeg ellers kan regne. Kan jeg det? Det tror jeg godt, jeg kan. Og ellers, nu har jeg regnestykket. Hvis nu skifter jeg lige væk for at prøve at bruge min lommeregner, fordi nu er jeg sådan blevet helt talforvirret. Tilbage. Det er cirka en femtedel, og ikke cirka en fjerdedel. Det er 19%. Så statistisk set, hvis man sådan siger, at hjulene drejer helt tilfældigt, og man bare låser sin cykel, når man har sat den, jamen så vil der cirka 19% af gangene være en i vejen, for at man kan låse den. Det er måske ikke helt skilleåret, fordi hvis man sådan kombinerer det med den mængde confirmation bias, som det vil medføre, så er det der, det er cirka hver 5. gang. Ikke? Det er tit nok til, at man husker det. Man husker det også sidste gang. Man husker det irriteret, og man når at komme til tanken, det er sgu da også hele tiden. Men det lettede i hvert fald mit hjerte lige at få sat et tal på det. Kan I hygge jer derude? Pas godt på jer selv. Hej.